Goddag og velkommen til Fysio Danmark, Vejles Netflix. Det er Mark, I har på menuen i dag, og vi skal lave noget puls og styrke. Vi starter ud med en let opvarmning, hvor vi skal have noget armsving på. Så vi står her, modsat arm og ben op. Og vi må gerne give lidt gas her, så jo hurtigere vi ligesom gør det, jo mere får vi pulsen op her. I dag der kommer vi til at arbejde med det er forskellige øvelser. To øvelser. 40 sekunder og 20 sekunder af den anden. Det skal jeg nok tage stille og roligt igennem. Vi skifter over til næste øvelse her. Vi laver en vindmølle, så ned her. Gerne kigge efter armen. Og så kan vi sætte lidt hastighed på her. Synes man, det er lidt ubehageligt at kigge op efter armen, så holder vi bare ansigtet lige frem her. Kan man ikke komme helt ned til foden, går man op til knæet her. Man må også godt skifte lidt, ligesom jeg gør her. Vi samler benene. Så læner vi os lidt forover, får stræk på haserne. Ryggen får bøjet godt ned, hænger lidt. Tænker på at rette ryggen op først, så det er nedre lænd hernede. Det var roligt op og op med nakken. Vi prøver lige fra siden af os. Så når I går op her, I hænger lige, går I stille og roligt op her. Og venter med øvre krop til sidst her. Gå langsomt ned. Og op igen her. Man kan også tænke helt op på nakken. Kig ned mod navlen. Bøje ned for led her. Og stille og roligt op igen. Vi tager lige en mere. Gør lige hele multi-armsen en gang mere. Så vi starter her igen. Kom. Godt op med knæerne. Godt op med armene. Og sæt lidt fart på. Vi giver den gas. Vi skal bare lige have gang i armene og benene her. Det skal nok blive hårdt senere. Vi laver vores sving igen her. Og I følger bare efter. Kig op efter armen. Laver lidt langsommere. Op til knæerne og lave lidt hurtigere. Hold hovedet stille, hvis det begynder at drille. Få lagt benet godt ned. Mærk, at I bliver lidt mere mobile. Lige om lidt, så går vi over og laver vores stræk igen. Til ryggen. Får lige til siden her. Marken ned. Mens vi laver den her, der tænker vi lige at trække vejret dybt ind. Vi husker at trække vejret her. Gerne tage armen med over her. Tænk ned igen. Så går træningen snart i gang. Nu er kroppen ved at være varm. Vi skal starte med squat. Vi sætter noget tid på her, så 40 sekunder laver vi den første øvelse her, som er squat. Godt bredt, knæet ud af, og vi arbejder. Hvor man har hænderne henne er egentlig ligegyldigt. Herude foran kan være lidt nemmere. Tænk at køre knæene samme vej som fødderne her.
Vi arbejder 40 sekunder, så kommer der en lille bip. Så skifter vi øvelse. Vi skal ned og lave armbøjninger bagefter. Kom så derude. Det er nu, det begynder at give noget. Og vi skal skifte. Vi skal ned og lave armbøjning. Jeg ved ikke, om I kunne høre det lille bip. Vi kører 20 sekunder her kun. Er man ved at gå kold? Ned på knæet. Og så kommer der bip her. Så har vi lige 15 sekunder til at komme sig. Så starter vi igen. Så ud i den brede position. Kan I høre det på lavertrækningen? Begynder at hjælpe. Okay. Dem der har god mobilitet i armene, de kan køre dem over her i skuldrene. Tænk skub op til taget. Pres over bag. Kom så. Hæng i. Spænd op i maven. Herude. Og vi skifter, så det er armbøjning. Ned igen, godt bredt. Den her gang. Så den får vi i brystkassen. Hvor er det for hårdt, så kom ned på kæret. Sådan der. Det var de to øvelser. Så skal vi have to nye øvelser. Det er rigtig hårdt det her, hva'? Vi starter med lunge. Vi skal frem her. Og vi starter nu. Frem og skub tilbage. Det handler om, det er, at foden og knæet bakker samme retning. I lægger vægten ned i forreste ben og skubber tilbage igen. Ingen gas. Igen. Og kør armene med op over. Tænk på at holde knæet lige stadigvæk. Så ikke vander for meget ind. Vi skal ned i planke i 20 sekunder. I holder den bare, så smiler vi ind til hinanden. Smile away. Man kan ligge og skubbe lidt op her. Men det kommer til at hænge. Skub fra. Ja, og vi går op. Har vi lige vores 10-15 sekunder her. Så starter vi lunchen igen. Er I klar igen? Og vi starter. Go! Man kan lave lidt mere ud til siden. Vær sikker på at få godt med balance, men ikke laver den inden foran sig her. Skift ben hver gang, så er det lidt nemmere. Op over, stil på nemt. Man kan også prøve at styre balance lidt ved at hjælpe her. Det handler bare om at holde den kørende. Der er snart en lille vandpause. Kom så. Og vi skal ned i planken igen. Kom så med dig. Er det for nemt for nogen? Man kører man op og ned her. Tænk på at skubbe fra. Skide godt. Der er vandpause, venner. Og på en tomat. Vi bytter lige. Tak for det, drenge og piger. Godt, jeg hedder Christian, og jeg overtager den sidste halvdel af træningen her. I får lige lov at drikke vandet bare det her. Godt. Det næste, vi skal i gang med her, det er nogle burpees kombineret med planke her. Så vi starter 40 sekunder. Lige om lidt.
går helt ned og ligger. Hop op. Arm over hovedet. Vi kører 20 sekunder her, så vi kommer ned og ligger på siden og løfter op den her vej. Så for at holde kroppen helt lige her, spænd op i maven. Godt. Vi har 15 sekunder. I får lige 10 sekunder pause her. Jeg får også pulsen op her, så det er godt nok. Godt. Vi kører igen. Det bliver hårdt nu, hva'? 20 sekunder. Så er vi til den anden side. Godt. 15 sekunder pause. Vi finder lige en stol frem. Nu skal vi ned om dips. Man går til at puste godt her. Jeg håber også, I gør. Vi går godt arbejde derude, det her. Og så kører vi. 20 sekunder. Mountain climbers. Kan I mærke det? Vi kører igen. Jeg brænder godt i armene. Gør de sidste 20 sekunder. Det sidste vi går med her, det er bænkløft, så vi kører her.
Så for at komme helt op og strække i hoften. Og spænd i ballerne. Jeg kan eventuelt krydse armen hen over her. Tak fordi I så med.